Værsgo. Ja, Baby X. Jeg så på starten. Det var fed. Har du set den? Den var fed. Ja. Den var fed. Den er ikke for små børn, skal vi sige. Okay, vi skal lige have noget snoller med. Ja, Men hvad? Hvad siger du? Jeg kan tåle det. Aslak. Jeg tog lige lidt popcorn med her. What? Har du inviteret hele netværket, eller hvad? Jamen, vi bliver mange. Jeg tænkte, det kan vi lige så godt jo. Vi bliver jo mange. Wow. Du må ikke spise alle sammen. Nej, det kan jeg ikke. Så er det næste møde. Det er lige om lidt. Det er på strejf. Ja, der er faktisk ikke så lang tid imellem de her. De ligger lidt tæt. Ja, hvornår er det? 5. december, ikke? 5. december, ja. Og det er ikke julefrokost? Det er ikke julefrokost. Jeg tror, Jakob han har lovet, at der bliver en god buffet. Og så skal vi tale om restaurationsscenen i Helsingør. Ja. Hvordan udvikler vi den? Så glæder jeg til den 5. december kl. 7 om morgenen på Restaurant Strejf, hvor vi holder det næste netværksmøde vi samler hele Helsingør, der handler om, hvordan vi udvikler restaurationslivet i hele Helsingør. Lige præcis. Super. Vi ses.